Jeg har sat cirka 6 meter tagrand op på mit skur. Der er omkring 40 kvadratmeter tag, så det giver en god mængde vand. Tagranden den har jeg fået fra et byggeri, hvor de skulle sænke tagranden, så jeg var ude og pille den ned og sætte den op igen, inklusive nedløbet. Nedløbet, det har jeg kørt i en tank, en gammel olietank, jeg havde renset, rigtig rengjort. Den har stået på hovedet et par dage. Der er cirka 1200 liter i den. Der er løbet lidt muddervand ud af. Jeg har ikke et overløb på, så alt det der fuglelort og blade og sådan noget, det laver muddervand, der løber ud der ved siden af dækslet. Olietanken har jeg fået gratis. Den fik jeg fra et byggeri, hvor de skulle have varmepump. Så den har ikke kostet mig et bukke 5 øre. Jeg har lavet den gamle oliemåler sidde på tanken. Så kan jeg også måle, hvor meget vand der er i. Lige nu der er lidt over 1200 liter. Det er meget rart at kunne følge med i, hvor meget vand man bruger. Jeg har lavet en sugeslange for tanken, der går ind gennem væggen ind til mit vandværk. Jeg har inde på den anden side. Vandværket har jeg købt i Harald Nyborg for ca. 600 kroner. Og så lidt fittings og sådan noget for at sætte en hane på. Så det hele det står man nok omkring 1000 kroner. Det tog cirka 3 år før vandbesparelserne har tjent udgifterne til installationen hjem. Men nu har vi stort set gratis vand til havevanding og til bilvask. Og det er lækkert at vaske bil i, for det efterlader ingen kalkpletter. Der er selvfølgelig en times arbejde i frostsikkert hvert år, men ellers kører det smertefrit,